Hedder den sang, nu kommer julen, hedder den, så er det jul, eller nu er det jul? Ja, hvad skal vi tro? Her ser vi 2 små fugle, der går til den. Det er vist et lille julekvæld, tror jeg. Det er 1. december. Det er foran et spørgsmål her, om Nu ved jeg ikke, om de får... nu kommer julen, Så ligger æg, eller hvad? Det går da fuldstændig til den. Så kommer jul. Eller så er det jul, det er det, du mener. Ja, men det er fuldstændig rigtigt. Gasolin, som Kim Larsen... Jeg ved ikke, hvad der sker. Det er ligesom, det der står kun ud et stykke tid. Det er måske som en hund, der bare hænger fast. Og nu går det helt... Nu er det helt træt. Er det en sang, der hedder Julen kommer snart? Træt nu. Endelig jul igen, eller den jul? Det kender jeg godt. Nej, det gør den. Og ved du hvad, hvis nogen skulle... Lukker øjnene. Det er dejligt, hva'? Den er rigtig god. Ja, den kommer lige her. Det var da bare rigtig godt. Det er en lille juleknald. Ja. Hvad er adventsknald? Nej, det var vist i går. Men det kan lukke øjnene, så ikke kan se det. Hvis jeg lige tager der med den. Kan du se det på?